vi siger... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jeg vil fejle. I was too busy watching the ones that almost ran off the road.
Jackson. Der kæmpes hårdt. Giv dem et hånd alle sammen. Pas på, I ikke bliver kørt ned. Godt løbet. Nå, det er veldrengende biler her. Vogn nummer 111, den er næsten ved at gå på baghjul. Så stærkt går det. Det kunne den faktisk godt.